Efter at USA og resten af den vestlige verden havde tæsket Hitler og Company, indså man rundt omkring i verden, at man var nødt til at indgå et fredssamarbejde. Dette resulterede i, at man samlede en stor forening, hvor man drak kaffe, diskuterede og spiste småkager. På fint sprog siger man, at FN arbejder med at bevare fred verden over, at skabe fredelige relationer mellem landene, at samarbejde om at forbedre levevilkårene for fattige mennesker, bekæmpe sult og sygdom og afskaffe analfabetisme. At være et forum for alle 193 nationer, hvor de kan prøve at nå deres mål. Det FN gjorde, var at skabe rettigheder for mennesker verden over. Hos FN leger alle børnene lige og rigtig godt. Det er ikke kun de seje piger og drenge, som må være med. Det er også verdens hyggeste dreng, eller hende, som kommer fra en fattig familie. Vil du være med i klubben, skal du bare acceptere reglerne i FN-pagten. En pagt, hvor international fred, samarbejde og antimobning af de andre lande er i fokus. Alle er velkomne, og alle har en stemme.